skal love ånden, så skal du sige lige, hvad du mener. Ikke noget udenoms. Jeg har et forhold til min souschef. Vi vil bare sige velkommen her til Lykkevej. Min mand og jeg bruger, hun er hjemme. Kom bare ind. Dag. Jeg så nok, vi har fået en ny indflytter. Lad os bare sige tusind. Du måtte prøve en gang til. Den har afvist. Du er blevet skilt, ikke? Jo, eller nej, jeg er ikke helt skilt endnu. Vi har lige fået den. Det ser ud til at være et rigtig hyggeligt kvarter. Hvis det ikke havde været for deres nabo. Ja, det er noget forfærdeligt at stå og sige, men de kan jo selv se, hvordan det ser ud, ikke? Manden er ked af det. Ja, men livet skal jo ligesom gå videre, ikke? Sådan er det måske ikke der, hvor han kommer fra. Ej, hvor kommer han fra? Ved jeg ikke, Køge, tror jeg. Hvordan har du det? Jeg har det vist meget godt. Salsa. Ja, ja, de er ikke helt unge alle sammen. Ham Holger derovre, han går til det. Jeg siger dig, han kan danse. Og husk, det er mand, der vil sige mig. Vil du, jeg kunne tænke dig at prøve at bestemme bare en lille bit smule? Ja. Jeg vil skilles. Jeg tror også, vi mangler mere toiletpapir. Og døren vil stå bare åben, så... Kommer han til at besøge dig? Jeg ved ikke, hvad de har kørende. Hvem siger, de har noget kørende? Hvad fanden er det med de mennesker på den her vej? Jeg har mistet den kvinde, jeg elsker. Hun holdt sgu ikke længe, hva'? Det er altså fedt at danse salsa. Ja, det bruger vi meget herude i Valby. Har du regnet med, at vi skulle være kærester? Dig og mig? Tryghed er noget overreklamet fis.